Yes, god aften. Lad os lave det sidste video, kom i seng. Jeg har ligget og set TV-avis. TV-avisen er færdig. Den er 10:07. Jeg har tabt min mobiltelefon glæde ud af hånden igen. Så det må jeg altså lade være med at gøre, fordi der er alle mulige midt-idé og alle mulige vigtige ting på. Lad os lukke min Danmarks Radio scene og Star Trek. Så vil jeg lov at spise det der slik. Der er en tank, så jeg lige knæk min fortand. Så jeg har snart kun en tand tilbage i overmund. Så det kommer til at se lidt sjovt ud. Og jeg spiste den der skål slik og tykke. Så er det knæk, som skal ikke spise mere nu. Jeg vidste godt, der var med knæk. Og det herop. Den her tand her, så er knæk. Og tand hernede, der er virke ud også. Så jeg synes ikke kun tænder tilbage, men jeg har ikke nogen tænder herop mere. Når den tand er væk her, så er der faktisk kun én fortand tilbage. Så kommer til at se lidt mærkeligt ud. Så den tand, den knækker ud på et tidspunkt. Den er kommet op. Nu skal jeg spise mere nu. Kiks og sådan noget. Så jeg skal ikke tykke på mere i aften. Så. Og så kan jeg jo spise bananer. Bananer og chili con carne så. Så. Ja, og så hoppe i seng. Hoppe i seng og sætte Star Trek. Jeg vil lige uploade det her. Jeg vil lige lave en video med. Op i økonomisk kris, fordi den europæiske centralbank har hævet renten. Og Danmarks Nationalbank har også hævet renten i dag. Så det sagde lige at knæk, men jeg vidste godt, den ikke havde det så godt, den tand. Så der er sådan tre tag, men på den anden side, så kommer de også ud. Så kommer de ikke ud, så kommer de ud og ikke giver mig tandsmerter og sådan noget.